funds, eller hvad? Det tror jeg. Martin, du skal uploade først, jo. Nå, okay. Den er jeg uploadet. Det ser lidt, boldtøj ud, den her. Siger du, den kører nu? Der er altså ikke noget, der kører. Sorry, du kunne det, eller noget time. Hvad er nu kører den? Nu er det faktisk lidt et problem i den anden retning. Hvordan laver man større fonds?